Så står vi oppe på terrassen, og heroppe har vi månen. Deroppe kan man se månen. Og så prøver vi at kigge på den i teleskopet her. Der kan man se månen. Prøv lige at se de der krater, man kan se på kanten. Det er fantastisk. Og det er altså endnu mere klart, når man kigger ind i den her i virkeligheden, end når man kigger med kameraet her selvfølgelig. Men det her, det giver en lidt en idé om, hvor godt det fungerer, det her teleskop. De står glasklart, alle de her krater. Og der kan man da se et centralt bjerg i en af dem.